morgen til denne her skønne, skønne søndag. Sidste dag i stor, eller kvartinfrosferien. Men lige om lidt vil jeg overraske to pigerne med en tur i Tivoli sammen med Smil Fonden. Kom med. Simpelthen i Tivoli lige lidt, og jeg har lige gjort det helt klar. Pakke nogle madpakker, nogle snack, drikkedunke, solcreme, kamera, selvfølgelig smilfoten, min taske, min rødservietter, kan man aldrig mangle. Og nu skal jeg lige tisse, og så skal jeg have jakkepapirerne, og vi skal have sko på, og lige få den der sko frem, og så er vi faktisk ved at være klar. Og jeg glæder mig helt vildt lang tid, at være Tivoli. Så det skal nok blive sjovt. Hvor skal vi hen? Tivoli! Er du klar til? Og jeg må gerne gøre hele hinanden i. Så vi har afgivet, jeg siger hele hinanden i. Uno, Anna, Helma. Det må blive noget. Det er hele Anna gange. Det er noget, de andre mor kommer til at bestemme med os. Ja. Det er ud for størrelsen. Ja, det er ud for størrelsen. Hayley, hvad har du fået på armen? Det er sådan en stregkode, så vi kan prøve tingene. Og hvad er det for en slags armbånd? Kan du huske, hvad det hedder? Nej. Det hedder turpas, så du kan prøve det hele. Det er altså som det hele? Ja, prøve det hele. Eller, nej, de ting, vi kan prøve, kan du prøve også igen. Er du klar, Sammen? Ja. Vi er i Tivoli. Ja. Så skal I ud, piger. Hvor var I gode? Var det sjovt? Flot. Nu er han inde i det der værelse der. Og det er lidt uhyggeligt. Se. Ej. Oh. Hvad er nu det? Det er lidt uhyggeligt, men jeg kan godt klare det. Ja, du kan sagtens klare det. Se. Det er en fjer blev til 5 høns. Kan du se stjerner her? Kører du uden hænder, du? Det er da farligt, mand. Nej. Jeg skal lige styre. Kig lige på min telefon. Hey. Nu skal jeg lige tænde for den. Start ikke motoren. Så kan jeg hurtigere. Hayley, hvad skal vi have? Du skal også stjæle pomfritterne. Ja. Det kan jeg lige have. Hvorfor se det? Åh, hvad siger du? Op i det, min barn. Ja. Er du klar, Hayley? Nej, men så hold fast. Så fik du kørt det af. Hej, Sammen. Okay.
klar det nu. Nu er han klar. Jamen, nu er han gået videre, skal det. Er du ved at være klar? Det bestemmer du. Åh, en sød drage. Kan I skyde? Rammer I noget? I kan godt skyde. Jeg er lilla. Hvad farve er du, Zoe? Hvad farve er du, Hale? Okay. Hej, se nu der. Lilla? Nej, men Lina er her. Hvad skal vi prøve nu, Pia? Vi skal prøve giraffen. Er I klar? Ja. Det bliver sjovt. Ja. Vi skal prøve giraffen. De spiller ikke endnu. De spiller lige om lidt. Kom tilbage her. Stiller de så klar. Se, der er en lille pige der, hun er kommet her. Prøv at se fødderne, så går de alle sammen i takt. Kan I se det? Så er de klar. Hvad skal vi se nu? Vi skal se julegarden. Vi kom lige hen, da vi var på vej hen til resten af klubben. Da de kom ud, så nu har vi sat os hen foran scenen. Kan I høre, de kommer nu? Ja. Mm. Er de der på opdraget? Kommer de der han nu? Jeg kan se dem. Det er jo heldigvis bare. Thank you.
Prøv at se, så får den der lille pil lov til at gå måske foran. Og går hun allers foran, måske allers foran. Hun var sød, hva'? Eller hvad? Du kan alligevel ikke nå dem med fødderne, skatte. Du drejer rundt, ser vi. Bare hold fødderne i dem. Yeah.
Ja, det er bare en anden farve. En anden farve, ja. Zoe, tak for en god dag i Tivoli. Var det sjovt at være i Tivoli? Ja. Og vi har brugt mange ting. Jeg synes, vi har brugt mange ting. Jeg synes faktisk, vi har prøvet næsten lige så mange ting, hvis ikke flere. Vi har prøvet virkelig mange ting. Tak for denne gang. Det var hyggeligt, Hayley. Du har fået en gigaslikpind, ikke også? Også dig. Var det sjovt at være i Tivoli? Godt. Ja. Det er en cykel, man kan lege. Farvel, Tivoli. Jeg håber, vi kan komme der igen. Det kan vi godt. Tak fordi I så med. Og lige give et like, abonner lige på kanalen. Vi ses næste gang. Peace out. Jeg håber snart lige, at I også kan komme i Tivoli og møde Smil Fonden. Hej hej. Det var en god dag.